lidt om at male røsnesmalerier. Her vil jeg prøve at forklare noget om, hvordan mine røsnesmalerier bliver til. De har jo deres oprindelse 4-5 forskellige lokaliteter på Røsnes, som jeg vender tilbage til og benytter som udgangspunkt. Et røsnesmaleri består for mig som regel af 4-5 ingredienser. Man tager, eller jeg tager en god sparkelfuld grønne markfelter, og det kan så være foråret, hen på sommeren, med gulgrønne marker, for at slutte omkring efteråret i de gyldne brune nuancer. Det var første ingrediens. Vi tilsætter noget vand, havet omkring Røsnespidsen, spejling, ind i fjorden, Kirkebugten, hvor Røsneskrænterne ligesom vælter ned i fjorden. Det er den markante kyststrækning med Hellesklint som centrum. Det virker meget inspirerende og tiltrækkende på mig, så man får lyst til at gå i gang med lærredet. Det var den fjerde ingrediens. Vi mangler en lille spids rødt. Det kunne for eksempel være fiskehusene. Følger man den opskrift, så vil man højst sandsynligt komme frem til et lærred, som man kan genkende som et røsnesmaleri med signaturen HV. Igangsætningsfaktoren af skitserne, som jeg ridser op på vores ture ind over Røsneslandet, fra nordsiden med det bløde lys til sydsiden med sol og skarpere konturer og skygger. Disse skitser bliver så anvendt hjemme i atelieret, hvor det egentlige malearbejde begynder. Men mit arbejde med naturlandskabet, handler ikke så meget om at genskabe, eftergøre naturen. Og det skal da slet ikke betragtes som et landskabsbillede. Det kan det digitale kamera gøre meget bedre. Men for mig drejer det sig om at omskabe det sansede, det sete og det oplevede i naturen, og bruge det til billedsignaler i form af farve og konturer og nuancer og flader, og forsøge at få det til at passe ind i min billedverden. Når så processen er kommet godt i gang, og timerne er fløjet afsted, så kan det godt være, at inspirationen melder sig i form af stop. Og hvad gør man så? I første omgang, så ser man en ekstra gang på billedet, men det er ligesom man har malet sig ned i et hjørne, og der er ikke mulighed for at komme tilbage og ind i billedet. Jeg forsøger i første omgang at sætte maleriet på pause og
ligesom give maleriet mulighed for at finde kontakten tilbage til billedmageren igen. Er det ikke løsningen, så må alternativet i gang med at vende billedet på hovedet og ligesom se det på en frisk. Jeg starter med at tegne nogle konturer af et nyt tema op, som vi talte om før, og begynder at farvesætte de forskellige elementer, og lad noget af det oprindelige stå tilbage og skinne igennem, og håbe på, at foræringen, genbruget fra det første forsøg i det andet forsøg kan lykkes i et tredje, velvidende at det ender langt væk fra det første. Det er meget sjældent, der sniger sig et par figurer ind i mine landskabsmalerier. Her har de to grønne fået lov på grund af kontrasten. Men helt anderledes er det med mine store figurmalerier. Her vælter figurerne ind fra alle fire sider. Ligesom i en kamp om at få tilegnet sig den bedste plads, hvorfra man så kan signalere en eller anden situationsfornemmelse, beretning fra den såkaldte grå hverdag. Det er figurer, der kommer hinanden ved, eller figurer, som måske ikke kommer hinanden ved. Her prøver jeg at bruge hele palettens arsenal af farver og registrere stemningen, som jeg jagter, og prøve at afsløre forholdet personerne imellem. Men det er tydeligt, at maleriet også ændrer sig. Der sker en udvikling i maleriet. De enkelte figurer tager kampen op mod hinanden. Nogle bliver skubbet ud over kanten, kommer måske ind i en ny, ændret figur, og på en måde er med til ligesom at bestemme, hvor meget af det oprindelige maleri, der skal være med i det afsluttende billede. Det er ligesom figurer og maleri i selve processen deltager med hver deres holdninger. Det begyndte altså med en skitse fra et hjørne af naturen på Røsnes, for så at fortsætte processen hjemme på stafeliet her i atelieret. Og når det så melder færdigt, hvis det gør, at så måske skal det ende på en udstilling her eller der, og allerhelst måske hjemme hos jer på væggen.